Forening i Brønderslev i Nordjylland har nu haft 4 påsatte brande inden for kun en måned. Det er denne boligblok, der fredag aften blev sat i brand. Det er den 4. bygning i samme boligforening, der er blevet ramt inden for en måned. Røgdykkere fra Falk måtte sprænge en dør for at komme ind og med boldsakse bane sig vej til de opbevaringsrum i kælderen, hvor branden opstod. Politiet leder nu efter nye spor i sagen, men det er endnu ikke lykkedes at finde den mulige pyroman. Så skal vi have sport.